Jeg vil gerne fortælle noget om mit makeup og hvad det hedder, og hvor det er købt henne, hvis jeg kan huske det. Jeg fortæller ikke prisen, for jeg kan ikke det meste af det, og ja, nu får I det at vide. Denne her, det er sådan en, jeg bruger til øjnene. Sådan en herinde. Og det er sådan en, den ser sådan her ud. Det er sådan en, ligesom en farve. Ja. Og jeg kan egentlig ikke engang huske, hvor jeg har købt den. Jeg tror, det er fra Matas. Og denne her, I kan se, der står Ears. Det er til øjnene. Ja, den er rigtig god i hvert fald, og det gør dine øjne bløde. Og den tror jeg faktisk er købt i Ego. Og jeg har købt, jeg har en masse neglelak. De her tre, eller den her, den starter jeg lige med. Denne her, den er købt i Matas, og den er rigtig god. Det er sådan en violet farve, så ved du det. Så har jeg sådan en her, det er en sølv, og den er altså også rigtig god, den er også købt i H&M. Den her, det er sådan en agtig rød i det, og den er også købt på H&M. Den er også rigtig god. Hvad hedder den? Så er der sådan en her, den er lilla, og den er altså også rigtig god. Alle mine neglelak, de er rigtig gode, og alle er købt på H&M. Så jeg prøver sikkert at sige det. Og denne her, den er også købt på H&M. Og så lad os sige, de her to, de er også købt på H&M. Gul og lysrød, og de er også rigtig gode. Det her, det bruger jeg nogle gange til håret, når jeg er i bad. Og så får jeg noget glimmer i håret, og det er sådan noget body glitter, som jeg bruger i badet. Og det er faktisk rigtig godt, det gør mit hår pænt, og ja. Så har jeg en masse lipgloss. Sådan noget her, det er rigtig godt. Skal jeg tage det tæt på her? I kan se, der er mulige forskellige farver her. Den er altså rigtig god. Her, det er ikke rigtig noget makeup, men jeg kan lige så godt vise jer det. Det er et spejl, som jeg bruger, og det er rigtig godt. Her er noget øjenskygge. Det er ikke sådan nogle kønne farver, men jeg bruger det heller ikke så meget. Ja. Det har jeg også. Det her, det er også noget ear creme, ikke? Og der er lilla, grøn og blå. Og her er der noget mere lipgloss. Det er også rigtig godt. Så har jeg den her læbepomade, eller læbestift kan man kalde det. Og så er der denne her. Og så er der den her, den har jeg kun købt for 5 kroner. Det her, det er lipgloss og mascara, som jeg selv har lavet, og det er faktisk rigtig godt, så jeg er super til det her. Det her, det er også noget, som jeg fortalte som det første, det her til ned ad øjnene. Og det her, det er også en lipgloss, eller ja, man kan kalde det til læbestift. Og så er der en helt vildt fed øjenskygge. Der er kun grønne. Og den har jeg også købt for 5 kroner. Det her, det er også en lipgloss, som faktisk hører til den her. Så den her, den putter jeg først på. Skal jeg lige vise jer det? Der er sådan her. Jeg putter først den på, fordi så er mine læber rigtig gode til, når jeg putter den her på. Det vil jeg så gøre nu.
Og nu er det ikke særlig pænt, fordi jeg gør mig ikke med. Så er der en grøn øjenskygge, eller turkis, kan man kalde det. En blå mascara. Den er rigtig god. Det er også, som jeg sagde. Undskyld. Det er som jeg sagde med øjnene før. Det bruger jeg til øjenskygge. Det bruger jeg til lipgloss. Det her, det er lipgloss. Så til øjnene, eller munden. Så har jeg fået sådan nogle her. Det er muffins. Men det er lipgloss. Den er købt for 10 kroner. Hvorfor er der sådan en der? Der er også den der, som er til børn. Så er der lipgloss, eller lipgloss. Jeg bytter hele tiden om på det, det er lidt køligt. Så er der noget glitter. Den er ikke så god, fordi det er ikke nemt at få af, så den skal I nok ikke blive ved med at bruge hele tiden. Den er ikke så god. Og det her bruger jeg til mine læber, det er også noget glimmer. Og det er faktisk en lipgloss glimmer. Og det her, det er også en lipgloss. Og så er der den her flotte lipgloss. Og så er der denne her negle, den som er købt neglefil. Som er købt i Søstrene Grene. Det her, det var også dem, som jeg fortalte dig før. Og det her, det er cool. Og hvis du spørger om noget makeup, så kan jeg bare skrive det i så kan jeg sagtens vise dig om hvordan jeg faktisk putter det her makeup på. Så bare spørg om alle de her ting. Og nu vil min veninde gerne sige noget. Og hvis I vil spørge os om noget, så jeg finder det lige. Ja, så kan jeg vise jer. Så kan I gå her. Ja, I kan, hvis I har den her hjemmeside, den hedder www.gosupermarket.com. Og hvis du ikke har den, så kan du sagtens logge ind på den og lave en model. Jeg hedder Trine.udråbstegn. Min veninde hun hedder Tusi1. Så bare søg os og skriv. Ja. Og nu vil jeg vise, hvordan jeg tager noget af mit makeup på. For det første, eller nej, jeg faktisk kun vise, hvad for en neglelak jeg, eller hvordan jeg faktisk tager min egen neglelak på. Så jeg vil gerne vise den der violette, fordi den synes jeg er rigtig pæn, og jeg synes den klæder bedst. Først så tager jeg ligesom min negle frem. Det vil jeg elske det. Ja. Og mens jeg tager neglelak på, vil min veninde vise, hvordan hun tager makeup på. Bare sådan et lidt svær en. Ja. Og først tager jeg den violette på, fordi at den skinner, og så tager jeg en anden farve på. Ja, undskyld, men jeg bliver nødt til det. Tada! Og hvis der var nogle ting, jeg glemte, så kan I bare skrive. Og skriv til os. Inde på her på Hvis I vil vide mere, så bare. Ja. Se, nu kan jeg lige vise jer den violette. Man kan ikke rigtig se den, men den skinner lidt. Og jeg vil tage sådan en turkis ovenpå, sådan en grøn turkis af. Når det er lige sådan tørre. Og så vil jeg file min negle med den her pige på file negle. Det gør jeg sådan. Og de negle, de bliver rigtig fine af det, så du skal bare have søsterne Greta og købe sådan en.
Nu vil jeg også godt vise noget andet. Det kan også godt være lidt svært, men den her, altså, her er der lige et tips. Du skal sådan passe på, når du gør det her op. Ja. Og så vil jeg tage den der. Nu vil jeg faktisk godt tænke lidt på den her. Så. Ja, det er svært. Jeg ser lidt dum ud. Ja, jeg ser lidt dum ud. Fjerner lige. Det er hun så ikke så god til. Men Nej, ikke til at lægge det op med nævnerne. Det her, det er en nej. Så har jeg taget noget. Det var jeg ikke så god til i dag. Men vi ses, og have en god dag. Hej. Hej. Jeg får lige en kamp. Husk, jeg er smuk, okay? Jeg får lige et kamp med at fjerne den. Hej hej. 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 Næste udsendelse, det er med bunden, du tager make-up'en på, og bunden du skal passe på. Vi ses. Til min anden til vores anden make-up historie. Hej. Vi har faktisk også lavet, men vi har faktisk også lavet en anden, der hedder Barbie-dukkernes historie, og jeg har lavet en anden, som hedder sminkevideo med 3 udråbsstreg. Så jeg håber, I kan finde den. Vi ses, og husk at skrive hej. Husk at se videoerne.